Der er super forfærdeligt koldt i dag, fordi der er sneet nat. Og vinteren er winter's coming, må man sige. Men det er en dejlig dag. Der er dejlig lys, solen skinner, og der er ikke så overskyet igen, som man kunne tro. Det værste er, som sagt, at der er en lille bitte smule koldt. Jane har taget vores bil, så jeg er med bus i dag. Det er altid interessant at køre med offentlig transport, selvom det i dag faktisk er gået rigtig godt. Og meget nemt og meget enkelt. Så det er der faktisk ikke så meget at sætte en finger på. Nu vil jeg skynde mig op og mødes med Valdemar, så vil jeg snakke dagens projekt igennem, som vi skal skyde her i eftermiddag, når det begynder at blive lidt mørkere, fordi vi skal bruge lyset, så vi ligesom får den her setting af, at det er mørkt udenfor. Jeg ved også, Valdemar, han var ude ved vores grejpusher i går og hente nogle småstumper, så dem glæder mig lidt til at komme og kigge på og se, hvor meget vin jeg har fået af det, vi har bestilt, og hvor meget der er i restorder. Så det skal nok blive meget godt lige at kigge på, hvad der ligger op til og batterier til det, vi har gang i. Yo! Frisk? Ja! Det lykkedes bare alting i dag, føler jeg. Gør det? Ja. Det er da en god dag. Har du kommet over alt det tunge grej, du vidste i går? Men hvis det ikke var for Søren, så havde vi jo ikke overlevet. Nej, så var det ikke. Var vi ikke kommet så var det ikke sket. Så var vi stadigvæk nede for EU og sådan noget. Og kiggede op ad trapperne. Så stod jeg bare stadig med en trailer og ikke kunne få et bord ind og ud. Du er ikke rigtig med i billedet. Vi skal jo nok gå meget tæt. Vi skal virkelig tæt på hinanden. Hvad skal jeg der ske? Føler mig lidt ligesom ham der fra Adam og Nora. Adam. Gør du det? Ja. Ham der er bagved? Ja. Mm? Ja. Ja. Ham der ikke siger særlig meget. Gør du det? Hvad skal der ske nu her? Vi skal lave film for Sally. Og vi må ikke helt sige, hvad vi skal. Nej, det må vi ikke. Du kan uploade den en uge senere, hvis man så... Nej, det er jo dagens ting. Det er jo det, der er sket i dag, som vi skal smide op. Som vi laver noget spænding for Sally. Hvor mange dage er der til? En uge? Ja, stort set. Om en uge kan det samlet sig ses? Om en uge og en dag. Uge en dag, så 8 dage. Sådan cirka. Ja. Klokken hvad? Men der kommer jo sådan nogle små snippets frem. Ja, nogle små snippets, så man kan se lidt af, hvad der sker. Det bliver meget godt. Ja. Det bliver fedt. Men der er stadigvæk mega koldt. Så jeg håber, eller jeg er glad for, at det er mig, der ligesom skal føre kameraet, så jeg kan bevæge mig lidt. Du kommer til at stå stille og fryse. Ja, jeg går ind og får mig en frysthavn. Jeg kommer til at se dig. Jeg kommer til at løbe frem og tilbage i billedet. Fordi du skal have varmen. Nå. Ja, ja. You wish. Jeg håber lidt. Jeg har så svært ved at tage det der tag. Fryser du lige så meget, som jeg gør? Jeg fryser meget mere, end du gør. Meget jeg mere? Jeg er super inaktiv. Det er rigtigt. Så har jeg jo nærmest kun vandegel på. Ja, du har kunnet have hænderne i lommen, altså. Nå, det var det. Så er vi færdige med første del. Så skal vi hjem i post, og så skal vi til at sidde og klippe det lidt. Se, hvad det bliver til. Det bliver fremragende. Du løber så meget. Ja, du er overeksponeret.